Hej, så er vi nået til video nummer 3 i den her lille miniserie omkring kropssprog og kommunikation. Jeg håber, du har set de to første, ellers så kan du finde dem inde på YouTube-kanalen Fokus og Forandring. Men denne video, den skal altså handle om rapport, altså bølgelængde. Hvordan du bedst opnår bølgelængde med de folk, du snakker med. Prøv lige at tænke over det. Prøv lige at tænke på en, som du virkelig godt kan lide at være sammen med. Så vil jeg godt ved med, at han eller hun minder om dig. Eller det er en, du i hvert fald ser op til. Og når vi ved det, så ved vi også, at den nemmeste måde at opnå bølgelængde på, indforståethed og sympati med den menneske, det er altså ved at afspejle den person, vi sidder overfor. Sørg for, at vi kommer til at minde lidt om dem, sådan så de ubevidst vil føle sig godt tilpas i vores selskab. Okay? Og det kan vi altså gøre på forskellige måder. For eksempel hvis jeg sidder over for dig, og du lægger mærke til, at jeg bruger meget af den ene hånd, når jeg forklarer et eller andet, og så sker der det, og det, og det, og det, og det, så kan du med fordel gøre det samme. Når du så skal sige et eller andet til mig, så kan du sige, men det forstår jeg godt. Jeg kan godt se, at det er vigtigt at sådan, og sådan, og sådan, og sådan. Fordi så vil jeg faktisk ubevidst tænke, det er sgu, der er noget, det forstår jeg det der. Fordi at du sådan set bare går ind og afspejler lidt min bevægelse. Og ikke være så bange for at kopiere og abe efter, og være bange for, at de skal lægge mærke til, at hvad laver du? Hvorfor sidder du og aber efter? Fordi det ligger folk faktisk ikke så meget mærke til, som man godt kunne fristes til at frygte. Så prøv virkelig at kopiere lidt den måde, de bruger deres krop på. Har du mulighed for det? Og se dem, inden du skal snakke med dem. For eksempel, hvis du kommer ind i en forsamling, og du har mulighed for at se ham eller hende, du skal snakke med, hvordan de agerer sammen med andre folk, de kender. Så det er en kæmpe fordel, fordi du har mulighed for at ligesom afkode deres mønster. Hvis de har det med, når de snakker med folk, og lige give dem et par klap på skulderen, når de er færdige med samtalen og siger, det var dejligt at snakke med dig, eller et eller andet, så læg mærke til at bruge det. For så ved du nu, at den person, de har det, altså med at understrege en god samtale for eksempel, med lige 2 klap på skulderen. Så er det dejligt nemt for dig. Når du sidder og snakker med dem, når I så er færdige, så gør du det samme. Siger tak for i dag, det var hyggeligt at snakke med dig. Og så vil de tænke, der var den, jeg genkendte der. Og ubevidst så vil de tænke, kæft, ham eller hende der. Ham kan jeg godt lide, eller hende kan jeg godt lide at snakke med. Og det er simpelthen bare fordi, du har afluret dem lidt, og fundet ud af, hvad gør de? Hvad kan de godt lide at gøre, når de snakker, og hvordan kan de godt lide at bruge deres krop? Sørg for at lægge mærke til det, og så bruge det tilbage til dem også, og bruge det på dem, sådan så de kan genkende sig selv lidt i din adfærd. Og den måde, man gør det på, når folk snakker, hvis du snakker med en, der snakker højt, så sørg for, at du også lige skruer din volumen lidt op, og snakke højt også. Hvis de snakker lavt, så sørg du også lige for at skrue din volumen ned, og snakke lavt. Du kender det måske, når telefonen ringer, og det er din mormor eller morfar, for eksempel, og du tager telefonen, så dit toneleje, det falder lige ned, og du snakker lidt lavere og lidt langsommere. Og det er faktisk noget, du gør helt ubevidst, fordi du godt vil møde dem i der hvor de er, i deres toneleje, i deres stemmeføring. Så vi kender det godt alle sammen, og bruger det sådan set, men hvis vi kunne bruge det mere bevidst, og være mere skarp på, at bruge det effektivt, når vi kommunikerer med andre. Hvis du lægger mærke til, så har alle folk nogle bestemte ord, der går lidt igen. Hvis det er vildt fedt, hvis vildt, det er ligesom mit tillægsord til, at det var fedt i går, så er vildt højst sandsynligt også et ord, jeg bruger i andre. Det smagte vildt godt. Det var vildt sjovt i går, det var vildt fedt, det var vildt uhyggeligt, og det var vildt irriterende det der. Og så er vildt måske et ord, jeg bruger meget i mit sprog. Og hvis du lægger mærke til det, og du begynder at bruge det også, det var vildt hyggeligt at se dig i går og snakke med dig. Og jeg håber, at vi kan ses igen en anden gang. Jeg synes, det var vildt spændende, det du fortalte om i går, og jeg er helt sikker på, at det er noget, vi kan bruge sådan noget. Men for at dit netværk og folk omkring dig skal have lyst til at åbne dørene for dig, have lyst til at give dig deres ressourcer, så skal du altså først have givet dem grund til det, og det gør du altså ved at havne i den kategori, hvor de betragter dig som en ven. Og det gør du ved at følge nogle af de ting, vi har snakket om i de videoer her. Der er selvfølgelig mange flere ting i det, men det her, det er nogle små, gode, forhåbentligvis nemme punkter at huske. Så jeg håber, du kan bruge dem, og jeg håber, du vil bruge dem, og jeg håber, du vil implementere dem i din hverdag. Prøv at sætte et mål for, hvad i morgen kan jeg implementere for de videoer her? Hvad kan jeg tage i morgen og så gøre? I stedet for bare at tænke, det vil sikkert virke, det lyder spændende. Og så den ene dag tager den anden, og så får man ikke rigtig handlet på det, man får ikke rigtig gjort noget. Så prøv lige nu at beslutte dig for, hvad synes du virker mest spændende? Og hvordan i din hverdag, på dit arbejde, i dine relationer i morgen, kan du bruge en af tingene? Og så bare sæt dig som mål, at i morgen,
der er det den ene ting, du simpelthen vil prøve at bruge i løbet af dagen. Sådan så der kommer noget handling i, at det ikke kun er tanker og gode idéer, men rent faktisk bliver handlinger, sådan så du kommer i mål. Sådan så du har nemmere ved at opnå det, du gerne vil. Så det var det. Det var lidt omkring rapport og altså bølgelængde. Og bare husk, hvis der er én ting, du skal tage med dig her fra videoen, så husk, alle folk kan bedst lide folk, der minder om dem selv, eller folk, de ser op til. Så sørg for at gå ud, enten at være en folk ser op til, og hvis ikke det er tilfældet, så sørg for at minde om dem. Sørg for at gå ud og afspejle noget af det, de gør, den adfærd, de har. Sådan så de sænker paraderne, og har lyst til at lytte til dig, og har lyst til at give dig de svar, de ressourcer, de kontakter, det du nu går efter i jeres kommunikation. Okay? Ha' det godt, og pas godt på dig selv, og så håber jeg, at vi ses i de kommende videoer også. Det var det. Det var det sidste afsnit i den her lille miniserie omkring kropssprog og kommunikation. Jeg håber, du har kunnet bruge det til noget. Jeg håber, du er blevet inspireret, og du har fået nogle fif og nogle idéer til, hvordan du bedre kan kommunikere med folk og få dem til at sænke paraderne. Fordi det er altså det absolut vigtigste, uanset hvad du vil med din kommunikation. Om du vil levere et budskab, om du har noget på hjertet, du gerne vil have, at folk hører og lytter til, eller om du vil have noget ud af samtalen. Hvis den, du snakker med, har noget, du godt vil have ud af samtalen. Så uanset hvad formålet er, så er det vigtigt, at paraderne er sunket, og man opnår bølgelængde og rapport, og man har tillid til hinanden. For så vil de både have mere lyst til at lytte til dig, men de vil også have mere lyst til at åbne op og give dig det, du vil have ud af samtalen, hvis det er tilfældet. Så jeg håber, at du kan bruge det. Jeg håber, du har fundet et eller andet, du vil prøve af i din hverdag, og sige, det vil jeg prøve i morgen, eller det vil jeg prøve overfor dem, når jeg er sammen med dem næste gang, så vil jeg prøve det der. Jeg vil lige slutte af med at understrege, når man snakker kropssprog, så er det jo selvfølgelig vigtigt at have en situationsfornemmelse, altså have en finger på pulsen for, hvornår hvad er passende, og hvornår hvad er rigtigt. Også sikre dig, at der er flere ting, der ligesom peger i samme retning, før du måske går ind og laver drastiske ændringer i din tilgang til personen. Hvis en person, du sidder og snakker med, for eksempel har armen over kors, så behøver det altså ikke at betyde, at de er afvisende og lukket, og synes, at du ikke er interessant, eller det er ikke interessant. Det kan også være, at de fryser. Det kan også være, at det bare er lidt en dårlig vane, de har det med, når de sidder nede. Altså, så slapper de faktisk mest af med armene sådan her. Så sidder de sådan her, og har øjenkontakt, og er lyttende, og er med i samtalen, og smilende. Så behøver du nok ikke at lægge så meget i armene lige sådan her, og begynde at ændre på en hel masse. For så gør du det højst sandsynligt fantastisk, og er godt i gang med at levere dit budskab. Så, og som vi snakker om her i tredje videoklip, at hvis du holder øje med, hvordan folk agerer blandt andre folk, og ligesom prøver på at afkode det, og afspejle det, og for eksempel det med at klappe på skulderen, eller et eller andet, så husk lige at holde øje med, hvem er det, de agerer sammen med, og har de nogle andre interne regler, end du vil kunne have med den person. Hvis du ser en mand, der står og snakker med hans kone for eksempel, og når de er færdige med at snakke sammen, og han så lige giver hende et dask bagi, inden han går, så kan jeg godt garantere dig for, at jeres rapport ryger sådan her, hvis du tænker, aha, det var en god idé, det gør det lige, når vi er færdige med at snakke sammen. Så tak for i dag, så jeg håber, vi ses igen, og ellers så du har fået mit visitkort, så du ringer bare, godt hej, og så lige giver ham et dask bagi. Så er sandsynligheden for, at han ringer til dig næsten lige 0. Så sørg for at holde øje med, hvordan er det, at folk agerer, og hvem er det, de agerer sammen med. Okay? Det var det. Ha' det godt. Kom ind, følge Facebook-siden Fokus og Forandring, hvor Karen og mig vil lægge nogle forskellige ting op, der kan hjælpe dig og give dig nogle fif og noget inspiration til, at du i din hverdag tiltrækker mere det, du har brug for at opnå det, du definerer som succes. Det er vores mål, og vores definition af succes er rent faktisk at kunne producere noget og levere noget, der inspirerer og hjælper folk til at komme over deres forhindringer og komme i mål med det, de gerne vil. Sådan at de har en hverdag, hvor de vågner op og ikke føler, at de skal på arbejde, men de føler, at de skal på arbejde. Og de skal ud og have det godt og jagte det, de brænder for deres succes. Så hjælp os i mål, hjælp os med at få succes ved, at du jagter din succes. Det var det. Ha' det godt, og så håber jeg, vi ses igen. Hej hej.